man ser konstant og hele tiden professionelle influencers og især folk i musikbranchen og sådan noget, der har perfekte kroppe og perfekte biler og huse og sådan noget. Og bare generelt lever et rigtig godt liv. Og så tror jeg især unge mennesker i de sådan helt små, de prøver at være på samme måde. Og især når man ser de der videoer med A Day in the Life of an Influencer og Here's what I eat in a day, hvor man tænker, okay, men det er jo ikke realistisk for det almene menneske, at man skal tilberede et måltid med 50.000 organic ingredients, som koster det hvide ud af øjnene. Netop fordi, at sociale medier maler det her glansbillede af, hvordan et liv skal se ud. Og det er jo kun små bitte bidder af de her personers liv, vi får lov til at se. Altså det ser så let ud, og man ser sjældent den her bagside, der er. Og jeg tror også især i skolemiljøet, vi bliver målt og vejet på alt. Der er nationale tests, der er årsprøver, så er der eksamener, hvor allerede i folkeskolen, jamen, hvis du ikke får 12, så kan du ikke blive til noget. Jeg føler ikke, at der bliver taget højde for individet, der sidder bag karaktererne. Jeg tænker også, at generelt, sådan noget som reality-tv også har en rolle at spille. Og igen, det der med, at vi får kun set, hvad producerne vælger at klippe sammen til os som seere. Det her med, at så går man bare ud og fester. Der er ikke nogen konsekvenser dagen efter. At der bliver malet billeder af, at det er det her liv, du skal have. Du skal ud og ses med folk hver dag. Du skal til fest minimum en gang om ugen. Helst både fredag, lørdag og søndag. Hvis du kan, så tager du også lige torsdag med, ikke? Og der er mindre plads til de indadvendte. Og nu har jeg lyst til at sige asociale, det ved jeg ikke, om det er et forkert ord at bruge. Men der er mindre plads til dem, i og med, at der i medier og på sociale medier bliver malet billeder af, hvordan man skal være som menneske generelt. Ja, igen, så tror jeg det er fordi, at der er en form for standard for, hvordan man skal være for at være sej. Især folkeskoler og i unge mennesker. For eksempel, hvis du er et 10-årig barn og stadig kan lide bamse og kylling, så er det måske ikke normen. Der skal du helst kunne lide, The Kardashians eller sådan noget i den dur. Og jeg tror bare, at man har sværere ved at være sig selv, fordi at der hele tiden man skal helst være så voksen som muligt, især i de unge klasser. Ja. Jeg føler lidt, at som ung menneske, de her grænser, vi reelt set skal sætte for os selv, dem får vi ikke lov til at sætte, fordi at for et samfundsmæssigt perspektiv, så er der ikke plads til, at vi som individer sætter grænser. Vi skal være en del af samfundet, og det skal vi være på en bestemt måde. Vi er begge to nogen, som har brug for at holde en pause fra, når vi er i gang med opgaver. Lige for ro. Fordi vi begge to meget hurtigt bliver overvældet af indtryk. Nu taler jeg på din vej. Ja, det er fint. Unge, generelt mennesker, har godt af lige at sætte verden på pause. Og jeg tror helt seriøst, især i skoleregi, der er det lærernes job at så indføre den her pause og sige, nu tager vi lige og trækker vejret. Fordi det har alle mennesker brug for. Det er ikke kun introverte mennesker, der har brug for det. Ekstroverte mennesker har også brug for det.